Hvad fuck sker der for, at det hedder en kageperson? Nej, undskyld, jeg glemte et par ord. Hvad fuck sker der for, at folk kan hisse op over, det hedder en kageperson? Det kan jeg godt mærke. Der skete intet i mit liv, i mit hoved, lige der. Nu har lavkagehuset sagt, at de gerne vil have, at man skal sige kageperson. Sådan. Okay. Jeg kan godt mærke, at det påvirker mit liv 0%. Der skete intet i mit liv der. Jeg har aldrig nogensinde bestilt en kage, mand og eller dame. Der sker noget! Og man skal tænke, man skal ind og se, hvad fanden der sker. Så viser det sig, at det ikke engang i nærheden af at være noget. Jeg kan godt forstå, at man kan hisse op over en kageperson. Det kan jeg godt. Ikke navnet. Jeg kan godt forstå, at man kan hisse op over kageperson som fænomen. Fordi kagemanden, eller kagepersonen, eller hvad det hedder nu, er det ringeste stykke bagværk i hele verden. Det er sådan set det eneste, jeg kan se, du kan hisse op over ved det. Fordi hvad fanden sker der? Hvorfor er det ikke nogen, der lige har taget den nu, hvor den var fremme? Hvor er det den eneste kage i hele Danmark, der skal reddes af vingummier? Jeg har aldrig fået en Othello-lavkage. Lige tænkte, nu smider vi nogle bamser oven på den, så kører den kraftstejme. Så jeg kan mærke, jeg er 27 år gammel, og jeg har allerede et par år nu haft den der... det er et helt liv, hvor jeg skal høre på idioter. Det kan jeg slet ikke overskue. Det var også for et par år siden, der med lyskrydsene. Der var nogen, der brokkede sig over, at der ikke var nogen kvinder i lyskrydsene. Det var kun mænd. Det første, jeg tænkte, det var... Så henter det. Ej, hvor er jeg ligeglad. Hvor kan det ikke rave mig mindre? Men det er jo ikke sådan, det virker. Vi går jo alle sammen efter farven, ikke formen. Jeg har aldrig nogensinde stået et lyskryds gået over, og min kæreste skulle til at gå med. Nej, det er kun mænd. Hvis det var formen, vi gik efter, så var det altså træls at være i Odense, fordi der er mange af dem, hvor det er H.C. Andersen. Nu står vi bare og venter. Fuck, jeg har glemt en høj hat, nu kan jeg ikke komme over.